Jo, men jeg synes, det var sådan overordnet set en ok indsats. Første halvleg var sådan lidt, der var dem, der var meget på bolden, men, men ja, altså vi er jo trætte generelt, og har kunne godt se rundt omkring, der var tunge stinger, så jeg synes, det var sådan lidt, ja, fra preseasons side af, så var det en fin indsats. Altså, det var jo ikke, fordi han havde så meget at lave. Det, man kan sige, at Helsingør skaber jo de fleste chancer i det sidste kvarter, de sidste 20 minutter af kampen. Men der, han har et par indgreb, som han synes gør rigtig fint. Han har nogle gode igangsætninger. Han griber også godt ind på et par standarder, altså et par af deres hjørnespark, hvor han kommer ud og får bokset bolden væk. Så Mads leverer en god præstation, synes jeg. Jamen, det er jo lidt det, mit fokus er i de her kampe mod de lidt lavere arrangerede hold. Det er ikke... Man kan ikke skabe fem redninger lige pludselig. Man er nødt til at tage det, som det kommer, og så er jeg glad for, at jeg lykkedes med det, som kom til mig. Jeg synes også, jeg viser det i dag, at jeg kan spille med på det her niveau, og ser egentlig frem til, at det sker på et tidspunkt. Jamen, han er en keeper, som er meget reaktionsstærk. Altså, han er meget, meget stærk inde på stregen, når der kommer afslutninger meget tæt under mål. Så reagerer han lynhurtigt. En keeper, som også er dygtig med fødderne. Til igangsætning og spillet. Det er Marvin jo også, men det er Mads altså også. Så det er vel nogle af hans styrkeområder, synes jeg. Jamen, som til alle andre, giver den gas og gør alt, hvad jeg kan for at trænerne skal sætte på banen. Så det er sådan set bare mit fokus, at jeg selvfølgelig skal udvikle mine personlige udviklingspunkter, og så bare give den gas og presse Marvin alt, det jeg kan.